velkommen til den her video. I dag skal jeg ud og ride, og det er egentlig bare det, jeg skal. Så jeg henter lige Bella. 3, 2, 1. Nu har jeg hentet Bella, så nu tænker jeg bare lige, at jeg går hende klar. 3, 2, 1, nu. Nu har jeg sat Bella op, og jeg har også sat mig gjort mig klar. Så nu tænker jeg bare lige, at jeg går ud og sætter op på hende. Jeg gad ikke lige at springe eller ride galop. Det var sådan en hyggeridning, jeg gad det her. Men jeg går ind og tager den af, og så siger jeg farvel. Nu er jeg kommet ind i stand, og så Bellas ting af. Så nu er jeg egentlig bare slut videoen og sige